Blikfeldt, stort tillykke med sejren i dag. Du spiller din første runde kamp her i Royal Arena. Hvordan var anden kamp her i Royal Arena? Hvordan var stemningen og oplevelsen inde på banen i dag? Øh, jamen, den var vild. Øh, jeg kunne godt mærke, at øh, man spiller på hjemmebane. Øh, man kan godt mærke, at familie og veninder sidder derude. Øh, så det er også lige med at kunne håndtere det. Men det synes jeg også er rigtig positivt, fordi at, jeg synes også, når man er langt væk hjemmefra, så mangler man dem rigtig meget. Så jeg prøver også at se det positive i det. Det var en stærk kamp fra din side af i dag. Du tager den i to sæt. Hvordan var oplevelsen derinde, og hvad følte du, du gjorde rigtigt? Øhm, jamen, jeg vil løbe, hvis det var, jeg ikke sagde, at jeg kunne mærke presset. Jeg jeg godt mærke, at jeg var nervøs. jeg synes, at jeg har forberedt mig rigtig, rigtig, godt på den her nervositet, der kan komme, og det pres, der er. og jeg synes egentlig, at jeg formår at holde det rimelig godt fast i mig selv, og ikke gå ind i en evaluering, hvor at det hedder vindtab, men det hedder, det hedder, at jeg skal gøre de rigtige ting hele tiden. Du møder Tjenjo Fage næste gang. Hvordan ser du frem mod den kamp? Jamen, det bliver en svær størrelse. Jeg synes, hun, hun spiller rigtig, rigtig godt. Hun er en stabil spiller, så jeg glæder mig til at komme ind og udfordre hende.